den her video vil jeg gerne vise dig, hvordan du kan bruge split-funktionerne i Publi, og hvordan de kan gøre din arbejdsgang en lille smule nemmere. Du finder split-funktionerne herude i højre side, under den, der hedder Split. Når du trykker på den, så får du så tre muligheder at vælge imellem. Øverst, der har vi Split Frame. Og Split Frame, som navnet antyder, kan du bruge til at opdele en frame. Det kan være rigtig brugbart, hvis du har en frame med en masse tekst, hvor du gerne vil have, at der er noget mere mellemrum i den her tekst, så du får nogle marginer imellem det. Eller hvis du fx gerne vil farve den her frame på forskellige måder, så kan du opdele den, og så farve hver frame for sig selv. Under den har vi så Split Page. Den kan bruges til at opdele en side i din webversion. For eksempel, hvis du har en side på din webversion, som har en rigtig meget tekst eller mange elementer, og du gerne vil gøre det lidt mere overskueligt for læseren, og frem for så at skulle lave en ny side og kopiere indholdet ind og slette det, så kan du bare bruge Split Page til at cutte det, og så bliver en ny side automatisk lavet til dig. Og til sidst, så har vi så PDF Page Break, og det er lidt modsætning af den her Split Page. Så i stedet for at opdele siden på din webversion, så opdeler den her på pdf'en. Så det bliver uændret på din webversion, men du får en helt nyt sideskift på din pdf-version. Så lad os kigge på, hvordan man kan bruge de her elementer i din publikation. Jeg har en side her, hvor jeg har nogle billeder herude i venstre side, og en masse tekst ude i højre side af min frame. Og her vil jeg faktisk gerne have, at den del, som er under med billedet og den anden del af teksten, stod spejlvendt i forhold til det her nu. Og i stedet for, at jeg skal kopiere det, så kan jeg bare bruge den her Split Page. Så den vælger jeg herover, så trækker jeg den bare ind, og som man kan se, så får man den her sorte streg, som viser, hvor man skærer den her frame hen, og så giver man bare slip, og så bliver det helt kopieret hen til. Så har vi nu opdelt den anden del i en ny frame, og som man kan se, så bliver den tidlige styling af den anden frame kopieret, så vi har stadig samme top- og bundmarm, så vi havde den anden, og samme farve på den. Så kan vi gå op her i frame-typerne, og så bare vælge den spejlvendt, og så hurtigt kan vi lave en helt ny frame, som ligner den anden. Og jeg synes faktisk, det vil være lidt nemmere for læseren i webversionen, at de ikke så det her på en side, men i stedet for at stå det på to sider. Så jeg kan gå over til min Split Page herover, og så kan jeg trække den ind, og opdele elementerne her. Og så kan vi se, så den her side har vi nu kun billedet og den første del af teksten, og på den anden, kan vi se, så har vi selvfølgelig lige kopieret det her insert, der stod der, så de kan vi lige fjerne, gå til frame og delete frame. Og vi har stadig den her top mount, som vi havde før, så det hele er inde kopieret på samme måde, og så er det nu delt op. Og så kan vi gå ind her i pdf'en og se, at det er delt op. Men det synes jeg faktisk, nu jeg tænker over det, var det faktisk en lille smule irriterende, for det stod egentlig lidt pænere, end hvordan det var før. Så hvis man fortryder at bruge sådan en her Split Page, så er det faktisk super nemt at gøre om på. Man kan enten bare Ctrl-Z, hvis man er hurtig nok og ikke har lavet en masse andre ændringer, og så bliver det rettet tilbage. Og ellers, så kan man gå ned på sine sider her, så kan man finde siden ovenover, højre klik på den, gå til Merge Page, og så sige With Next Page, og så bliver de bare slået sammen, og så ligner det, som det var før igen. Så i stedet for at have den delt op på webversionen, så tænker jeg faktisk, det vil være en bedre idé at have delt op på pdf'en. Så der kan vi bare bruge vores PDF Page Break. Den tager vi bare, trækker den ind, og her kommer der så en orange streg, som viser, hvor man deler den op hen, giver slip, og så kan vi se her, så kommer den her stiplet linje, der viser, hvor du har lavet PDF Page Break. Og her skal I ikke være bekymret over den her hvide baggrund, der kommer på det. Det er simpelthen bare, så I kan se i editoren, hvor der er en PDF Page Break, så man ikke blander den sammen med nogle af de her andre streger, der er. Det vil selvfølgelig ikke være med, når man eksporterer sin publikation. Og så kan vi så hoppe ind i vores PDF-visning. Vi lukker lige den her. Og så kan vi nu se, at delt op på PDF-versionen og i vores webversion, så er det helt som det skal være. Så split-funktionerne er super gode til at ændre lidt på det arbejde, man har siddet med, når man allerede har indsat sine elementer og sin tekst og alt det her. Så en rigtig god idé, hvis man lige gerne vil lave nogle ændringer, i stedet for at lave det hårde arbejde med at kopiere og lave nyt og slette, så bare bruge de her split-funktioner, og så går det meget hurtigere.